ind, og så er det bare løb. TP top eller noget, så meget fucking rush. Kom bare her en midt. Det er virkelig skidt. Nej, det er nu. Det er så... Ej, vi når det ikke. Jo, vi kan gøre. Nice. Jo, vi kan. Jeg så vi godt kan. Ja, så kom nu, vi pusher. Alle sammen pusher, alle hvad vi kan. Nu kom. Og han dør også, han er. Så der tower. Lige meget med på den. Kom. Fyr. Det skal bare de 2 towers der. Yes! Hvad var det? Fucking lure, mand! What the fuck?